sidde med den i hånden, den filmer. Så kan du spreje med og så videre. Det er dig, der filmer. Far, vi får også alle planterne med. Ja. Ukrudt. Og alt det der.
Ja, ikke? Film, kom her. Der er kilder i. Kælder og skælder over den. Kig på mig. Du bare ikke bliver bare på mig. Kommer bumpet. Se godt efter.